Velkommen til Sundhedsrecept Show, afsnit nummer 18 i dag. Og jeg sidder alene. Carsten er forsvundet, men han er tilbage om et par uger igen. Så det glæder jeg mig selvfølgelig til. I mellemtiden så har jeg fundet en Britt Damgaard, der sidder lige ved siden af mig. Og vi skal tage en lille snak i dag. Ja. Du kan lige starte med at fortælle, hvem du er. Jamen, jeg er Britt Damgaard. Jeg har jo et høreapparatfirma, der hedder Hørecenter Storstrøm. Ja. Vi har tre små butikker. Majbo, Nakskov og Nykøbing. Der kommer de lokale hernede fra Lolland og Falster og får høreapparater. Der er jo flere måder at få høreapparater på. Man kan få privat, og så kan man få offentligt. Ja, tilskud eller? Ja, man får tilskud, når man går privat. Ja. Og så bliver man taget af ventelisten ude på høreklinikken, og så bruger man så det private tilskud til det. Okay. Men i det offentlige, der får man jo så betalt høreapparater. Så får man det, der passer til ens høretab. Okay. Så er det jo sådan set gratis, som man siger. Ja, ja. Okay. Og hvor længe har du haft, altså nu siger du, at du har tre klinikker på de tre store byer på Lolland og Falster. Ja. Hvor længe har du haft de tre, og hvor længe har du været i Nakskov? Det har vi haft de sidste 12 år, og i Nakskov de sidste 4-5 år. Okay, du startede i Nykøbing der? Ja. Og så bredte du dig? Så rykkede vi til Majbo, fordi der kom mange fra Majbo, og tænkte, så rykker vi tættere på, fordi så er vi tættere på borgeren, og det er jo ofte ældre mennesker, der kommer. Ja. Og så til Nakskov. Ja. Ja. Og hvor tit er du i Nakskov? I Nakskov er jeg hver torsdag. Og Majbo? Majbo, der er mandag, tirsdag, onsdag, og i Nykøbing om fredagen. Okay. Ja. Hvor mange er I firmaet? Vi er fire ansat. Der er to sekretærer, og så er der to audiologiassistenter, som så laver høreprøver og tilpasser høreapparaterne. Okay. Ja. Audiologiassistenter. Okay. Ja. Og hvad er det for en uddannelse, hvad vil jeg sige? Det er jo en speciel uddannelse, som er beregnet til at lave høreprøver enten til operationer på sygehuset. Ja. Så laver man høreforbedrende operationer der, og der laver vi høreprøven før, og så laver man høreprøven efter, så kan man se, om der er en høreforbedring i det høretab, og om det kan opereres. Det vil sige, at det er altså, tilpasset sygehusenes... Høreprøver, det er jo så, de kan operere ørerne. Ja. Ja. Så kan man også få høreapparater på sygehuset, og derfor så laver vi også høreprøver til høreapparat-tilpasning. Okay. Så de har begge dele. Ja, ja. Okay. Og så startede du det her. Hvor længe har du så været uddannet, inden du kastede dig ud i privat? Jamen, det har jo været 10 år. Ja. Så kørte jeg ud i private og skulle prøve det, og det er egentlig rigtig spændende. Ja. Man prøver noget mere i det private, fordi der sidder man selv med hele pakken, må jeg vil sige. Ja. I det offentlige, der er der andre instanser indover. Der er jo hørepædagoger og hørekonsulenter og lægen. Det har man ikke ude i det private. Ja. Men er der nogle problemer ude i det private, så henviser vi jo til ørelægen. Ja, så man har sådan et samarbejde mellem... Ja, sådan et eller andet sted har vi jo, fordi vi skal jo være gode ved den borger, der kommer. Ja, ja. Det handler om at få borgeren til at få op. Ja, det er godt, ja. Ja. Og de kan jo alle de ørerne lige fra svamp og eksem og mellemørsbetændelse. Okay. Og så ringer vi jo til ørelægen og får dem en tid til dem, og så kører borgeren derude for at ordne det problem, der nu er. Men folk, de kommer, fordi de har nedsat hørsel? Eller kommer de, fordi det klør i ørene? Eller er det, fordi de har ondt i ørene? Eller, fordi der kommer de jo tit til lægen jo. Ja, men så siger vi jo, hvis de kommer og siger, at de har ondt i ørene, eller tror, de er ørevoksen, så er det, vi henviser til ørelægen og siger, så skal det jo fjernes. Ja. Og så retter de op på de problemer, der så er sygemæssigt. Okay. Det vil sige, at hvis de kommer til dig og direkte, det gør det som regel, eller hvad? Der er mange, der bare stikker næsen ind og lige skal snakke, hvordan man gør. Og så er det en opgave som sådan at finde ud af, hvad de skal. Hvad skyldes det her? Ja. Og hvis du ser, at der er noget, der ikke er noget til baggrundsliggende til det, så kan du gå ind og... Så kan man faktisk give dem høreapparat. Ja. Men der skal foreligge en henvisning fra en ørelæge, hvis det er første gang, man skal have høreapparat. Hvis man har høreapparat i forvejen, og det er mere end 4 år gammel, så må man gerne få et nyt, men så laver man bare en ansøgning til Region Sjælland, og så har man så en bevilling til høreapparater. Okay. Ja. Ja. Så førstegangsbrugere, de skal over en ørelæge. Ja. Ja. Og det er jo også for at se, om der er et høretab, så vi ikke bare sælger høreapparater til normalt hørende. Ja, fordi ellers bliver det mere sådan... Det kunne man forestille sig nogen, der ville udnytte det jo. Ja, det er jo ikke så godt. Nej. Så det er sådan lidt overordnet, overordnet styring. Og det er jo regeringen, og nu hernede, der er det jo Region Sjælland, der styrer det. Ja. Så når vi sender en ansøgning ind, så kommer ind til Region Sjælland, så går de ind og tjekker borgeren og siger, at de har haft høreapparat før, og om hvor gammelt det høreapparat er. Mm. Ja.
Hvad er hovedårsagen til, til høretab af det, du ser? Det kan faktisk være mange ting. Ofte så er det jo arveligt eller alderdomshøretab. Okay. Men det kan også være, at man er født med dårlige ører og mellemøresbetændelser og sådan noget, som så skader ørerne. Ja. Og så kan man også få høreapparater for det. Okay. Så man opererer ikke bare uden videre, fordi der er jo en risiko ved alle operationer. Ja. Men det er stadig ørelægen, der vurderer, om de skal den ene vej eller den anden vej. Okay. Ja. Så I går bare det, som, det, som de beslutter skal gøres? Ja, det gør vi faktisk. Ja. Og da det ligger jo så også i bevillingen, så kan vi ringe til ørelægen og sige, hvordan ser det ud med de ører, hvis vi finder noget, vi synes, vi ikke kan lide, der skal være der. Så kan vi jo snakke med ørelægen og sige, jamen det er, som det skal være. Ja. Og så kan vi jo bare klø på igen. Ja. Ja. Hvordan startede du med, altså, du siger, du tog uddannelsen, ja, og så arbejdede du offentligt? Ja, jeg har været på Nykøbing sygehus i 10 år, der startede jeg ude med uddannelsen. Ja. Ja, jeg har også en søster, der er uddannet som audiologiassistent. Okay. Hun startede, og så blev jeg jo lidt inspireret af hende, så der gik jeg også i gang. Okay. Ja. Og så var jeg så ude på, på Nykøbing sygehus. Ja. Ja. Hvad var det, der gjorde, at du fik lyst til at springe over til det private? Var du træt af arbejde, eller følte du, at du kunne hjælpe flere mennesker privat, eller var det bare... Jeg kunne godt tænke mig bare at prøve noget andet. Ja. Ja. I det offentlige, der er det jo sådan ligesom meget firkantet, og så er det sådan og sådan og sådan, man gør. I det private, der kan vi jo ikke lave de der undersøgelser til operationer. Men til gengæld, så laver vi nogle andre ting, og underviser mere, og tager hånd om borgeren, og... De kan komme ind direkte fra gaden og sige, at de har et problem. Det kan man ikke i det offentlige. Der skal man have en tid, og så skal de ind efter den tid. Mm. Så her der kan man jo bare lige komme ind. Ja, ja. Okay. Det vil sige, at hvis jeg nu føler, at jeg har den, for eksempel tinnitus, eller du ved, mange har den her hylelyd, ja. Vil det så være relevant at komme ind til dig og spørge, hvad skal jeg gøre? Du stikker næsen ind og siger, at jeg har den og den fornemmelse i mit øre, så vil jeg jo sige, jamen, så skal du ringe til ørelægen. Ja. Og så får du telefonnummer med, så kan du ringe til de ørelæger, du nu synes, der passer dig bedst. Ja. Og så får du en tid og en undersøgelse der. Mm. Ja. Okay. Så man kan altid stikke. Fordi nu ved jeg hernede på, på Lolland Nakskov og sådan noget, det har været nogle år, hvor de har svært at få tilgang til, jeg tror det var det ørelægeren, der stoppede her for nogle år siden, og der var det næsten umuligt at komme til, og så skulle man til Majbo for at få tjekket. Og det var ugers ventetid. Ja, fordi han har jo selv sine store om kreds, der søger ind til ham jo. Hvis han så får en kreds til, der skal søge ind, så bliver der en kæmpe venteliste. Ja. Ja. Kan man så på alle eller andre måde bringe ventetiden over, vil jeg sige? Eller skal man alligevel den samme vej? Du skal samme vej. Ja. Men man kan jo godt søge til en anden ørelæge i Vordingborg, hvis han har kortere ventetid eller i København, og så komme tilbage. Ja. Det kan man sagtens. Er det stort, er det mange forskellige, der laver det, du gør? Mange forskellige firmaer? Eller er det, der er mange forskellige. Sådan mindre private? Ja, mange af dem er jo blevet til kæder. Ja. Men det er rigtigt, der er flere butikker. Mm. Okay. Og de ligger næsten i hver by. Ja. Ja. Men du har nogle store kæder, der dækker over hele landet, og så har du har man så nogle små butikker, som vi også har. Ja. Ja. Og de sidste, hvor er 4-5 år, du har været i Nakskov? Ja. Ja. Og du kommer fra Nykøbing, ikke? Jo, eller jeg bor i Nykøbing, ja. Født og opvokst i Nykøbing? Nej, født i Nakskov. Født i Nakskov? Ja. Til Nykøbing, og så nu hjem igen? Ja. Ja. Og rart at komme hjem? Ja, det er altid dejligt at komme hjem. Der er dejligt i Nakskov. Ja. Der er smukt. Ja. Ja. Er det så mange kendte ansigter, der stikker forbi, kigger forbi butikken? Eller? Ja, jamen, der er mange, der lige kommer forbi. Også dem fra Majbo. Hvis de jo kører en tur og skal til Nakskov, så kører de lige ind og siger, hej, jeg får en kop kaffe. Ja. Ja. Så det er sådan lidt sådan hygge? Det bliver en hyggeklub. Ja. Og der kommer mange, som kender hinanden. Ja. Og det er rigtig sjovt, fordi så får de jo en kop kaffe, og så kan man høre, at de snakker om skoletiden og landbrug og sådan noget, hvis de har været landmænd og sådan noget. Det er meget skægt. Så vi har, det er lidt sådan sådan indtryk, jeg får inde hos jer. Der har jeg en lidt sådan afslappet stemning. Ja, det har jeg. Ja. Og det er jo lidt det, man sådan hører rundt i byen også. Ja. At det er et godt sted at komme. Ja, men det er det også. Ja. Det er hyggeligt. Og det er noget, jeg sådan I sørger for, at sådan er det hos jer. For det så kan jeg skille jer ud på det. Det skal jo være rart at komme. Ja. Og folk de skal have lyst til at stikke næsen ind og sige hej. Det kommer man længst med. Ja. Hvad,
nu sådan lidt tilbage til det her med audio. Hvad kaldte du det? Audio? Audiologiassistent. Audiologiassistent. Ja. Ja. Nu hvis man så tænker uddannelsesmuligheder inden for det. Hvad kan man så læse videre til, når man er audiologiassistent? Skal man så tage en ny uddannelse, hvis man skal have noget andet inden for? Ja, der er kun den ene. Okay. Ja. Og den tager man i Nykøbing, eller? Det gjorde, men jeg tror ikke, I tager elev mere. Nej. Så jeg tror, du skal på Køge. Det er nok det nærmeste. Ja. Og der bliver ikke uddannet så mange mere, som der gjorde. Nej. Hvorfor ved jeg egentlig ikke? Nej. Nej. Hvad er grunden egentlig til, at nu siger du, at det er noget genetisk som regel i sådan her høretab? Ja. Man hører jo sådan, altså nu arbejder jeg selv med en anden form for sundhed, hvad vil jeg sige, med kroppen som helhed og sådan her. Og der hvor jeg har læst, så forbinder det dem med øre, med syn, med hår og med altså hele kroppen, som at det kan være nogle underliggende problematikker, der gør, at de her ting de kommer. Det vil sige, høretab kan være et symptom på, at der er et eller andet i kroppen, der er ikke... Dårligt, ja. Hvordan er jeres indgangsvinkel til det? Jeg tror ikke, det hænger sammen. Nej. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Men har man nogle forældre, der har høretab? Mm. Det kan jo enten være, at de arbejder i støj. Mm. Så er det jo ikke noget, der er arveligt, fordi det er sådan noget, man har påført sin krop. Ja. Men hvis man har en forælder, der er født med dårlige ører og et hørehandicap, så kan man nedarve de der gener, som man selv får et høretab. Ja. Ja. Så det er 100% typisk genetisk, når vi kommer til hørsel. Og så kan det jo være støjskade, blandt andet ved landbrug og sådan noget. Mm. Det kan også være, hvis man har haft mange mellemørsbetændelser, så kan det også sætte sig på hørelsen, så den er nedsat. Mm. Der kan være mange grunde til det. Ja. Ja. Kan man så gøre noget for at forebygge det? Ikke rigtigt? Nej. Jo, men hvis nu man arbejder i støj, kan man bruge høreværn. Ja. Ja. Men ellers så er det ikke nogen forbehold om sådan i livet generelt, man skal tage for... Det kommer bare. Ja? Ja. Okay. Har du selv noget i familien? Der hører dårligt. Ja. Ja. Okay. Okay. Ja. Får du hjulpet det, eller? Den ene har ikke lyst til at blive hjulpet. Okay. Har prøvet. Mm. Men når han så får de her høreapparater på, så synes han pludselig, at han kan høre noget, som han ikke er vant til. Ja. Blandt andet, når han er i campingvogn, så kan han høre fuglene, de hopper op på taget, så kan han høre, at de hopper, og det gider han ikke høre på. Okay, nej. Så tager de af. Ja, ja, ja. Men vi normalthørende kan også høre det. Vi tænker jo bare ikke over det. Nej. Nej. Jeg kom til at tænke på, at jeg har hjemme hos en klient, som jeg kører hjem til. De har en i haven, der har de en sådan... jeg tror, det er for at få væk insekter eller et eller andet dyr. Ja. Altså, en højfrekvent lyd. Ja. Sådan, når jeg går forbi den, så er det meget skarp lyd inde i mit øre. Ja. Jeg ved ikke, om du kender den. Er der nogen, der kender sådan der? Den der muldvarpeskrammer? Ja, det kan godt være, det er det. Ja. Fordi så går man forbi, og så kan man høre den der skarpe lyd, der sådan bipper ind i øret. Men de, der bor i eller mine klienter, de kan ikke høre det. De kan ikke høre det. De er over 60. Det kan jo godt være, at der ligger et høretab der. Jamen, er det noget, der sker med frekvensen med alderen, eller hvordan? Det mest normale er at have høretab i diskanten, i de lyse toner. Okay. Fordi det er dem, der bliver slidt først i hørelsen. Aha. De andre, der er i bassen, det kan være mellemørsbetændelser og sådan noget. Ja. Men diskanten er den, der forsvinder først efterhånden, som man bliver ældre og er i støj og sådan nogle ting. Og diskanten, det er jo den der lidt, når du hører på en musikerspiller, og du kan dreje på lyden, så er det diskant-bass. Ja, ja, det vil sige diskant-lyden. Det er de der høje, vislende, skarpe tallerken-lyde og bip-lyde. Har man så en tendens med at skrue mere over på bass? Nej, jeg tror faktisk, de vil hellere over på diskant. Og de vil mere over på diskant? Ja, for ellers så bliver der for meget bass. Okay. Så forvrænger det. Nå, ja, på den måde. Det vil sige, at jo ældre man bliver, hvis sæt, at man får en dårlig hørsel med alderen, så skruer man mere op på det skandlyde. Ja. Okay. Interessant. Ja. Mm. Fordi den mangler du. Og hvis du mangler diskanten, så synes du, folk mumler, fordi så får man ikke endelserne og starten af ordene, alle de der vislelyde, S, T, C, F, alle de der lesbelyde. Så bliver det bare sådan... Ja, så bliver det sådan en mørk, rungende tale, og så synes man, folk mumler. Ja.
Men når man så får høreapparaterne på, som forstærker den diskant, man mangler, så bliver det mere tydeligt. Ja. Til gengæld skal man jo så vende sig til det, fordi der er gået en 7-10 år før, at ja. Man mærker, at der er et høretab, for det falder jo lige så langsomt. Ja, det er meget, sådan, ja. Grad, meget gradvist, ikke? Ja, det er det lige så langsomt, som den hørehæmmede mærker egentlig ikke, det falder før, der er gået en hel del år. Nej. Så kan det være, at familien eller børnene siger, at jeg synes ikke, du hører så godt. Nej. Og det går der nogle år med også, fordi de synes jo bare, de andre mumler. De kunne bare tale tydeligere. Ja. Men så pludselig får de ideen om, at der nok er noget. Så hvis, at, hvis du har en forælder, der bliver mere og mere irritabel med årene, når I har familiesammenkomster, ja. Så kan det være en lille tegn på, at de... Det kan det godt være, ja. At de trækker sig lidt og bliver lidt blanke i ansigtet, når der er mange sammen, ja. Og man ikke kan følge med. Så er det sådan hørelsen, ja. Der... Hørelsen, det kan sagtens være hørelsen. Mm. Ja. Okay. Har du en tal på, hvor mange der bliver ramt af hørenedsættelse? Eller er det sådan, ligesom slidgigt? Altså, alle bliver slidt i forhold til deres alder. Hvordan er det med... Alle sammen slider jo også vores ører. Ja. Men nogen har ikke behov for at få høreapparat, fordi det slet ikke er så stort. Nej. Og vi er jo også forskellige. Nogen synes, at de vil følge mere med og er mere aktive. Så mærker de mere, at de har et høretab, end dem, der bare sidder hjemme og ser fjernsyn og hygger sig med sin partner. Ja. Ja. Er der noget tal på, hvor mange der er? Der er flere hundrede tusind. Som skal høre dårligt, ja. Okay. Jeg tror, det er 800.000. 800.000 i Danmark? Ja. Ud af 5 millioner, ikke? Ja. Da snakker vi næsten en femtedel. Ja. Og det vil sige, hvor meget er det? 20%? Nej. 20, 40, 60, 80. Ja. 20% af danskerne. Ja. Og de, der så har høreapparater, ja. Skifter som regel deres høreapparater hver fjerde år, fordi der er garanti på høreapparater i 4 år. Mm. Så de skal jo skiftes hver fjerde år, så de der 800.000 skal skiftes hver fjerde år. Så det er masser af... Ja. Så det er jo vanvittigt mange penge, der bliver brugt i vores samfund til høreapparater. Det er det faktisk. Ja. Og det er ikke billigt heller? Nej, det er det jo ikke. Men de udvikler hele tiden på høreapparater. De bliver bedre og bedre. Man kan mange flere ting, end man kunne for 10 og 20 år. Vi skulle næsten haft et eksempel på, hvordan de så ud. Ja. Har vi det? Ja, vi har et derovre, tror jeg. Fordi... Det er jo sådan et lille fint høreapparat, og ja. Der kan man jo se det til højre øre, det her, fordi den er rød hernede i spidsen. Nå, hvad siger du igen? Det er til højre øre, fordi den er rød. Okay, ja. Den til venstre øre, den er blå. Okay. Så kan man se forskel, og det er sådan, vi ser højre og venstre inden for vores ørefag. Ja, ja. Okay, det røde, det er højre. Det er højre. Ja. Selve høreapparatet ligger her. Ja. Hernede, der har vi en højtaler. Mm. Den højtaler, der sidder sådan nogle små... domes på, som de hedder, ja. Som holder fast inde i øregangen, så de ikke glider ud af ørerne. Mm. Og så har man et lille filter hernede, som man også kan skifte, fordi højtaleren kan blive stoppet af voks og eksem og hvad der det kan være. Ja. Ja. Skal det skiftes tit så? Cirka en gang om måneden. Der er nogen, der har meget bløde ørevoks, så skifter de oftere. Så tager de, så er det altså filter, det du kalder det. Ja. Fjerner du filter? Ja, så trækker man det gamle ud og sætter det nye i. Okay, og det kan man selv gøre? Det kan man, ja. Ja. Men det fylder ikke så meget jo. Nej, slukket. Batteriet ligger der, mm. Og så kan man jo skrue op og ned på den lille knap der. Alt efter, hvad man gider at lytte til. Ja, mm. Og man har også nogle, der er en lille smule større, og der har man flere kontakter på. Mm. Fordi de kan have teleslyng til kirker og koncertsale og sådan nogle steder. Ja. Jeg kan huske, i gamle dage, der var det jo sådan her størrelse, var det ikke? Jo, det var. Og det er også derfor, der er flere yngre i dag, der vælger for høreapparater. Fordi de er mere skjult. Ja, og de er pænere, og det er en nyere teknik. Og ja. Nu er det sjovt, der er på. Ja. Ja, lidt mere stil. Ja. Stilrent. Ja, det er det. Og der er mange af dem, de har jo faktisk fået priser for deres udformning. Og, okay. Ja. Nu er den her jo så sort, fordi den herre, der måske ejer det her høreapparat, ja. Han har en sort brillestang, så falder den ind i brillestangen. Så kan man ikke se den. Hvis nogen er helt lyshåret, så kan det være, at man vælger en sølvfarve. Ja. Der er også lidt hudfarve og sådan noget. Mm. Ja. Og hvad så, hvis man kommer til at ramme den? Der sker ikke noget. Det gør jeg ikke. Nej. Fordi når jeg behandler nogle gange, og hvis at vedkommende har høreapparat, og så kommer det at ramme høreapparatet, så piper det. Ja. Gør det også her, eller? Ja. Okay. Og det er fordi? Det er fordi, man driller det. Det er mærkeligt piper. Ja. Det er fordi, at højtaleren
høreapparatet sender lyden ned igennem, så kommer det ud her. Men når det så kommer det over til, så sker der sådan en interferenslyd. Okay. Ligesom til store koncerter, hvor der står højtalere. Ja. Den, der synger eller taler, kommer for tæt på højtaleren, så er der også sådan en hylelyd. Ja. Det er det samme, der sker her. Og hvad sker der så i hovedet, når du får den vedkommende? Man kan høre det. Det larmer? Ja, man kan høre det. Ja. Men det gør alle høreapparater. Ja. Er det en anden ting, nu spørger jeg lidt, fordi jeg er også sådan interesseret i forhold til det, mit fag. Og sådan. Er det muligt at udvikle nogle hovedpine i forbindelse med, at man får nye høreapparater? Fordi indstillingen måske er anden, eller sådan, det hovedet er vant til? Eller? Ørerne skal jo vende sig til det. Og, ja. Og lyden kommer fra øret op til hjernen. Så den skal jo vende sig til et nye lyd, som den ikke har hørt de sidste 7-10 år. Ja. Ja. Så der er jo noget lyd, og man kan blive træt i hovedet. Mm. Man kan også være træt og have hovedpine, hvis man ikke kan høre. Mm. Fordi så anstrenger du dig mere for at kigge på folk, og ja. Læse på munden, og tolke på, om de er sure eller glade. Og så bruger man utrolig mange kræfter. Mm. Så det bliver nemmere og rarere, når man har et høreapparat. Ja. Men det er rigtigt, man skal vende sig til det. Ja, man skal lige, bare lige... Nej. Det er det ikke. Nej. Og så er det meget, som du siger, det er jo... For nogen er det, de nægter. De vil ikke have det. Ja, det ved jeg ikke. Nogle synes, de er gamle, når de får høreapparater. Min gamle farmor, hun nægtede det. Og hun kunne ikke, altså hun kunne ikke høre noget som helst til sidst. Så jeg kan huske, at hun trak sig ud af samtalerne. Ja, fordi de sidder bare og smiler der til middagen, fordi de alle sidder og hygger sig og griner og noget. Ja. Men de kan ikke følge med. Nej. Så der er jo lidt med noget, lidt stolthed samtidig, at man holder, det holder en fra, man skal få det gjort. Ja, det er lidt synd. Ja. For man kan jo bare prøve det og se, er det noget for mig? Ja. Og er det så det, så er det jo fantastisk. Gør det ikke, så holder man tilbage igen. Ja, ja. Det vil sige 20% af befolkningen, men det må jo også være den del af befolkningen, der er ældst. Ofte er det jo ældst. Ja. Ja. Hvad er det yngste, du er nu? Det er jo nogen, der er medført. Ja, det er jo børn. Har du mange af de? Det har vi ikke, nej, fordi de skal jo være 18 år op efter, før de må få høreapparaterne hos os. Okay. Fordi børn, det vil sige unge fra 18 og ned efter, de hører til på sygehusene. Okay. Og der er specielt personale til det. Og selvfølgelig, så der sagde det naturligt nok ikke på den måde. Det er, det er helt fint, at de hører til derude. Mm. De skal også hjælpes mere end... Ja. Dem, jeg har, som er voksen. Har I kun høreapparater til folk, der har hørsel? Hvad så med de, der er døve? Jamen, der findes jo også noget, men det kan vi ikke hjælpe med heller, fordi det er også noget lægeligt, meget af det, der skal indopereres og sådan noget. Ja. Så der hører man også til ude på sygehusene, og det er som regel Gentofte og Rigshospitalet og sådan noget. Så lidt mere sådan specialiseret. Ja, det er det. Ja. Og hvad er meningen med høreapparat, hvis man ikke kan høre? Hvad er det, der gør? Jamen, du kan jo få sådan noget, der hedder cochlear implant. Ja. Og det er en længere proces, man skal igennem med lægeundersøgelser og sådan noget. Mm. Så det skal jo indopereres, og borgeren skal jo også selv synes, at det er spændende at få den her indopereret. Ja. Fordi den sidder jo på knoglen på kraniet. Ja. Okay. Så det vil sige, hvis man er død, så skal man have indopereret et eller andet? Hvis man har lyst, ja. Ja. Jeg synes bare, jeg har observeret døde, som har... Øreapparater. Men så er det måske, fordi de alligevel har en lille smule... Ja, for man kan jo godt føle, at han eller hun næsten er døv. Mm. Men det er de ikke, så man kan godt forstærke det med nogle høreapparater. Men så er de jo også noget større end det her. Ja. Ja. Fordi det skal give det mere lyd. Og så er det også proppen, den er også meget større. Mm. Og det er for at holde lyden inde i øret. Okay. Ja. Ja. Hvad er jeres planer nu her i fremtiden så? Nu skal I holde jer her i de tre... hovedbyer på Lolland Falster? Der er ikke nogen store planer. Ikke nu? Vi bliver her, hvor vi har det godt. Ja. Ja. Så nu skal I bare få endnu mere rodfaste i lokalområdet her også? Ja, vi kan godt lide at være her. Jeg synes, det er hyggeligt, at vi hører til hernede selv jo. Så. Ja. Ja. Det skal ikke være meget større. Nej. Nej. Så vi skal også selv kunne styre det. Ja. Ja. Og så er det rart at kende dem, der kommer. Ja. Ja, men så bliver det mere som personlige forhold. Ja. Ligesom den gamle familielægen. Ja, det er nemlig rigtigt. Ja. Men sådan kan folks navn, sådan, når de kommer ind. Og, der er også mange, der ringer og siger, det er Anton. Ja. Men så kan man høre på stemmen, når det er den Anton. Den Anton, ja, selvfølgelig. Ja. Men det er jo det, altså, jeg har indtryk af, at selvom man vil eller ej, så bliver det et større og større pres, fordi at du har altid en eller anden form for kæde, hvis man kan sige det sådan, en kæde udefra, der vokser sig stor. Ja. Derfor bliver det sværere for de mindre at holde træt. Ja, for de mindre, det er også rigtigt. Man kan da godt mærke store kæder. Ja. Ja.
Men hvis de lokale mennesker hernede, de kan jo godt lide at handle lokalt. Ja. Og hvis de kender en, så siger, ej, hun er meget sød hende derinde, så går de også derned. Ja. Ja. Så det smitter sådan lidt mund til mund. Ja. Ja. Og jeg tror heller ikke, det er helt ringe at være naturlig og imødekommende. Nej, det tror jeg, man kommer langt med. Og, ja, og få et sådan lidt, skal man sige, lidt tæt forhold til kunderne og sådan noget. Det tror jeg ikke er dårligt. Og de ældre, de har måske ikke så meget familie hernede, når de så kommer ind, og man kan huske dem, og nogen får en lille krammer, og nogen vil ikke have en krammer. Og, nej. Ja, det er hyggeligt. Ja. Ja. Så det skal det være. Så det er ligesom, når du fortæller det, så tænker jeg sådan på frisørerne, de har jo også sådan ligesom hygge om, fordi så får de snakket med folk i løbet af arbejdsdagen. Ja, og man lærer hinanden at kende, og man sidder der og sluder. Ja. Så det er lidt den samme miljø. Det er lidt den samme miljø. Frisørmiljø, ja. Så lærer man byen at kende også, hvad der sker. Jamen, det gør man nemlig. Skal du have den? Sådan der. Hvad Nu har jeg så en, vi snakker før herinde, I har ikke noget Facebook-side nu. Nej. Hjemmeside, hvad hedder den? Den hedder Hørecenter Storstrøm. Ja, .dk. Ja, det er rigtigt. Ja, og jeg tror Nakskov, de venter på, at de kommer på Facebook. Nå, jamen så må vi jo overveje det. Nej, hjemmesiden, lægger vi den op sådan på skærmen, så vi kan se den der. Mm. Så kan folk se finde. Damerne. Ja, lige præcis. Ja, og så har jeg skrevet op, jeg skal lige se om det er relevant, det er, fordi inden vi gik ind, så har jeg skrevet op et spørgsmål. Men det tror jeg faktisk, vi har kommet ind. Jeg skal lige se, hvorfor mister folk hørselen? Det har vi snakket om. Holder I foredrag om, hvordan man forebygger? Men nu har vi snakket lidt om det, og du siger, at det er svært at forebygge. Ja. Altså, det er jo kun dem, der arbejder af støj, der skal bruge høreværn. Mm. Hvis man saver meget brænden, så bruger man selvfølgelig høreværn. Ja. Hvis man arbejder i støj med landbruget, bruger man høreværn. Ja. Det er sådan forebyggelsen. Ja. Ja. Så det er ikke noget, der kræver, at I laver noget sådan informations... Nej, vi holder tit foredrag med ældresagen og seniorklub, og nu har vi haft nogle landmænd ude, der havde en 12-mandsklub. Ja. Og der var vi også ude og snakke lidt. Okay. Ja, snakker lidt om tingene, og hvorfor det ser ud, som det gør. Og, og der, ligesom vi har snakket om nu, hvor I gennemgår, hvorfor, hvad der sker. Fra ende til anden, og så har vi nogle billeder med, hvor man kigger ind i øret, så kan man se trommehinden, og man kan se ører vokse, og sådan nogle ting. Ja. Okay. Det er lidt sjovt. Ja. Ja. Okay, så, og det holder jeg en gang imellem, eller er det kun, når folk... Det er, når folk ringer og spørger, om vi har lyst til at komme ud og fortælle lidt. Ja. Så gør vi det, så slæver vi alle vores ting med at høreapparater og sådan noget. Ja. En model af øret og indre øret, hvordan man kan skille det og samle det igen. Okay. Ja. Kunne være, at vi skulle lave sådan... lille ørevideo. Ja. Det kunne da være lidt sjovt, hvor du kunne lære folk, hvordan det... Hvad de forskellige ting er. Ja. Ja. Det kan vi, kunne det lade sig gøre her måske? På ja, kan det godt. Ja, det kan vi lige finde ud af. Ja, kan vi. Men der har vi en aftale jo. Der ses vi jo igen på et eller andet tidspunkt. Det gør vi. Jeg glæder mig til. Jeg kan godt lide at lave nye aftaler med folk. Det er dejligt. Ja. Tak for snakken. Selv tak. Tak for at du kom. Tak fordi du måtte komme. Du bor i Nykøbing, så du har kørt langt? Eller? Nej, det er ikke noget at snakke om. Nej, kort vej. Ja. Man brokker sig ikke hernede. Nej, man gør ikke. Nej. Det er tre kvarterer, det er ingenting. Nej. Jeg har selv pendlet til Køge og Nakskov i 8 år. Ja. Nu er det jo 8 år. Halvanden time hver vej. Så det er jo, hvad man gør det til. Vi er jo vant til det. Ja. Ja. Så ingen problem. Nej. Tak for snakken. Vi ses om en uge igen. Og nu er det 14 dage til Carsten kommer, så jeg glæder mig. Han gav jo klart til ham, når han kommer tilbage.